så vil jeg gerne have 3 spor af den. Vi tager den en gang til, fordi den ikke låter, eller vil vi bare have 3 af den? Jeg vil gerne have 3 mere ordentligt, eller nu var det bare lige, nu kom den igennem. Ja. Men jeg ved, du kan gøre det bedre, så vi tager den igen. Hey kvinde, fuck penge, vil du hænge, så kom bare, følg dine stængter, sving dine stænger rundt om mig, følg helikopteren, en optur, der optager det hele, baby, kom bare. Hey kvinde, fuck penge, vil du hænge, så kom bare, I bare røv og mascara. Hey kvinde, fuck penge, vil du hænge, så kom bare, smid alt, hvad du har. Ja. Så har vi 2 mere oven på det der. Hey kvinde, fuck penge, vil du hænge, så kom bare, følg dine stængter, sving dine stænger rundt om mig, følg helikopteren, en optur, der optager det hele, baby, kom bare. Hey kvinde, fuck penge, vil du hænge, så kom bare, I bare røv og mascara. Hey kvinde, fuck penge, vil du hænge, så kom bare, smid alt, hvad du har. Og den sidste. Hey kvinde, fuck penge, vil du hænge, så kom bare, følg dine stængter, sving dine stænger rundt om mig, følg helikopteren, en optur, der optager det hele, baby, kom bare. Hey kvinde, fuck penge, vil du hænge, så kom bare, I bare røv og mascara. Hey kvinde, fuck penge, vil du hænge, så kom bare, smid alt, hvad du har. Boom. Bum. Så har vi lavet et nummer, mand. Eller hvad, mangler vi stadig hook? Vi bruger det her som hook, og så bruger vi blom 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 som hook. Så har vi fucking lavet et nummer. Spontant nummeren der, det var fedt. Right on. Hey kvinde, fuck penge, vil du hænge, så kom bare, følg dine stængter, sving. Der skal lige klippe i det her, men ja. Du skal da bare prøve at gøre mig utryg, når jeg står og indspiller op med mikrofon. Skal du også have kamera i hovedet? Ja. Ej, men det er min nye dreng, det er at filme og optage og lyd og tage billeder af alting, bare fordi jeg ved ikke, dokumentere shit. Ja, det skal man. Altid. Du dokumenterer for eksempel Baul der. Jeg tager billeder af alt. Ej, ting. Lige nu er vi ved at dokumentere, at vi sidder og dokumenterer ting. Ja, det er super. Du er nødt til at dokumentere dig selv også. Det er bare en kameramand. Hvad skete der lige der? Jeg laver lige sindssyge ting. Det lød fedt, mand. Laver du alle mulige sindssyge køler ting derovre? Hey kvinde, fuck penge, vil du hænge, så kom bare, følg dine stængter, sving dine stænger rundt om mig, følg helikopteren, en optur, der optager det hele, baby, kom bare. Hey kvinde, fuck penge, vil du hænge, så kom bare, I bare røv og mascara. Hey kvinde, fuck penge, vil du hænge, så kom bare, smid alt, hvad du har. 10 penge går hjem og vådt. Det skal være sådan sindssygt det her, ikke med underlige effekter over det hele. Ja, det var syge effekter. Vil du hænge, så kom bare, følg dine stængter, sving dine stænger rundt om mig, Er det... følg helikopteren, en optur, der optager det hele, baby, kom bare. Hey kvinde, fuck penge, vil du hænge, så kom bare, I bare røv og mascara. Hey kvinde, fuck penge, vil du hænge, så kom bare, smid alt, hvad du har. Det er ikke dig, der synger, men det lyder sådan. Stopper min video her.